Hej YouTube. Og i dag vil vi så spille lidt CSGO med min fætter og min bror. Den der lille svin. Kom lige der. De står der. Ja. Lag. Anders, kom vi går bagfra. Hvad fuck er der sker for lag? Så Anders, nu skal jeg bare lige vide, nu filmer du, ikke? Ja. De kommer 2 bagfra! Ja, jeg skal run away, bitch. Damn, nigga! Og jeg nakker ingen af dem. Hold nu kæft, man. Og jeg nakker mange af dem. Ej. Jeg må da tage sådan en lille backup her! Fuck dig. Jeg er så ringe. Så får jeg lige 3 kills. Det synes så klamt. Så ringer jeg. Fucking lort, man. Er der ikke nogen bots tilbage på vores Jeg ved ikke, jeg hader det her spil. Men jeg owner hvor hårdt, og I taber for fucking hårdt. Ja, det var 6 lever, og snakke lige 2. Ej, sats med det. Fuck, man, jeg har ringet. Jeg har ikke kæft endnu. Så skal vi lige lave om på den runde. Skal vi, ja, hvis man det kan ikke, hvis det så kunne gøre os, Mathias. Jeg går op den anden vej nu, fordi det er der, de altid kommer fra. Jeg tror sgu, jeg tager sgu en taser. Kæft. Hold nu kæft, det er så det er altid godt lige at købe sådan en lille klam taser her. Så er jeg lige til at lige at få første lige til. Jeg fik en Colty. Kill dem. Det er lige første sniper kill det her. For helvede, jeg brugte mit lort. Hold da kæft, man, nu er jeg fandme pro. MLG pro er. Klam, Mathias. Så 2 perker. Colty. Jeg fik sgu da også 2. Yeah, there we go. What the fuck? Jeg skulle da også lige fået 2, Mathias. Hvad fanden? Tror du, det er min kills, far? Hva? Skal jeg vise dig, hvad man har? Let's go. Nu er jeg pro. Du har med granat, eller hvad, Anders? Fire in the hole. Det var med storm like a boss. Der fik jeg en. Fuck, så blev jeg nødt til at skifte til secondary weapons. Nej, kills. Fuck. Han er derom der, hvor jeg altså går. Til venstre, der hvor I går til højre. Ej, hvor ulækker, Rasmus. Der er nogen, der skriver på Skype, så skal vi lige... Kæft, hvor der fylder, Rasmus. Og jeg hader virkelig den der på shift der. På shift der sker der ikke, der løber man langsommere. Fuck. Så bliver det i hvert fald lige Rasmus' skjold der. Anders, bare lige... Hvor lang tid planer du at filme i? Yes, hvem vandt? Ej, fuck. Hvad spiller vi efter den ene? Hvor er vi for? Vi tager Assault. Den bedste. LOL. Okay. Det er vist rimelig sikkert. Ej, var det en boot, der vandt? Ja, men altså, jeg troede sgu da ikke, der kom flere flueben, end der var de der huller der. MLG Pro. Hvorfor er vi så ringe, Mathias? Okay, men hvorfor? Ja, slap af, mand. Det var sgu da en boot, der vandt. Hvad fuck? Hvad? Det var sgu da en boot, der vandt. En boot? Ja. What the fuck, det hedder bots, Anders. Ja. En boot. Ja, det er godt for dig. Det var en boot, der vandt. Fuck, fail. Eller vi tager counter igen. Skal vi ikke være... det kan vi godt. Ja, vi skal kraftigt gøre de perker der. Vi skal fandme ikke gøre det der til banner der. Jamen, jeg elsker AK. Ej, den er fandme ringende. Den er så lækker. Det er sgu noget af det værste. Den er fucking ulækker. Ej, han vil se. Kampen begynder med. Kampen big. What the fuck? Så har jeg lige købt en fucking riffel. Hvad fanden sker der for det? Så har jeg ikke råd til skid. Ej, så er det pistol ordentligt. Så køber jeg bare double Berettas. Hvorfor glemmer vi at tage der rescue hostage? Det er altid... Det er altid nakken, og så... Det er jo ikke sjovt. Jeg kan ikke komme ind der, what the fuck? Die the fuck, bitch. Jeg kender seriøst ikke den der map. Jeg har ingen anelse om, hvad det er der. Wow, shit. Det har du sgu da aldrig, Mathias. Du ved ikke engang... Du ved ikke engang, hvor du sidder. Han er lige dernede. Skyd ham nu, Anders. Hvor fuck er I? Nej. Hvor fuck? Lag. Fuck! Jeg er fuck, det lager. Der! Det gør min kraft med os til, sgu da. Han er ramt hårdt. Jeg lægger altså helt. Lag! Det gør jeg ikke. Jeg lægger altså helt vildt. Tjek hvad jeres penge er. Jeg lægger. Min penge. Det kan fandme ikke se min fucking penge. Okay, alle vores penge gør 400 på penge. Så nu nakker jeg ham kraftet. Han er ramt hårdt. Han er bot, han har 6 HP. Han er altså betonet. Han er en til hostage.
Hvordan kommer man derop? Ja, du tager trappen. Han sidder og sigter på jer med døren, mod døren, fra den der ene side. Mathias, lad mig igen. Kill steal. Fucking bitch. Til den side, I kommer fra. Til den side, I kom fra. Ja, yeah, baby, ja. Nu går I sgu da forbi. Derinde. Ja, den side, vi kigger. Og drej! Fuck. Ej, I får ikke engang kill. Det er altså easy kill, så man kommer på pistol. Du har det der pistol der. Ja, Anders, nu får du minus din spidser. Hvorfor? For den skal LOL! LOL, du har ingen skid penge! Hold kæft! Der var det i hvert fald lige flashpenge, der det kan jeg 5 minutter for det. Så kan jeg i hvert fald lige nok hans AK, altså. Er der ikke lige en, der kan droppe med M16 eller sådan en pis? Køb din egen. Jeg blev i hvert fald lige nakket hårdt med en Desert Eagle der. Fuck, I blev Det var bare lige nedlagt, lige headshot der for sat. Nedlagt i store mængder. Hvor fanden var det nye nu? Jeg var sådan ninja før, så har jeg været ned her. Fuck, jeg henad. Det er sgu ikke lige så god til. Ej, Anders. AK. Der er koldt. Du skal sgu bare gå derind, Mathias. Der er sgu en pæl med dit bæk. AK. Hello, AK er altså virkelig ikke særlig god. Ej, Jo, så vil jeg sgu hellere have den, du har, Mathias. Det er min Jamen, det er de herinde? Ja, der er lige, 3. Jo, tag! Holy! Ej, okay, de kunne måske godt have sagt, jeg beder om at ghost lidt, og så siger jeg bare, at de er derinde. Okay, så er de så ikke. Så er de så ovenpustet for. Okay, nu skal jeg i hvert fald... Okay, nu skal jeg fandme ikke lige skyde en hostage igen. Hallo, kan jeg komme? Nej. Der er din spade. Ghost, jeg er med dig. Jeg køber lige en deal. Men jeg har ikke... Han er god. Shotgun. Okay, godt, nice. Det er altid det, jeg giver mig Eller Mathias, start med. Det er altid godt. Åh, der er lige der, Ralle! Jeg kører med en lille dig, og så lige med en lille... Koldsfikam. Jo, godt, mand. Nova. Smækker en Ja, jeg hopper helt op. Wow, damn! Taget er clear. Der blev i hvert fald lige fik et par skud. Og bliver i Ja, hvert jeg fald lige fik hopper et par skud. i, Fuck. The main shit. Kun 34 sekunder. Sådan der. Ralle, vi løber den samme vej, ikke? Ej, det er altid Deagle lige, så kommer en tæt på ham. Røggranat eller hvad? Hvad skal vi kaste først? Så skal vi kaste en røggranat. Hvordan fanden er det, man går ud af det andet? Fuck, det var røgkast. Det var kraftigt bedre. Ralle, jeg hopper op til... Høj explosive granat. Ja. Nej, lige der. Nej, glemte det dig. Fuck, undskyld. Er det ikke en? Kan du ikke zoome eller sådan en pisse? Det er kraftigt. Jeg hopper ind i... Kan du fandme ikke sige, hvad der er på? Eller jeg laver... Jeg har taget af. Wow, granat. Fik du en? Jeg fik en af dem. Headshot! Dræb ham med sin Desert Eagle. What the fuck? Hvor man skal vende sig til, man ikke løber. Ja, YouTube, ja, så tror jeg, vi ses. Ja, vi ses. Ja, ses. Hej.